Så hvad har vandfaste en effekt på? Jamen, eftersom kroppen er selvregulerende, kan vandfaste have en effekt på utrolig mange ting. Og igen, husk på, det er ikke fordi vandet er et eller andet magisk vand, man drikker. Så det er ikke vandfasten i sig selv, der gør noget, men vandfasten er med til at give nogle rammer og omstændigheder, der gør, at kroppen kan udøve sine egne selvhelbredende kræfter. Så vandfaste kan have positiv effekt på alt lige fra hovedpine, migræner, diffuse kropslige smerter, til depression, forhøjet blodtryk, fordøjelsesproblemer, irriteret tyktarm, betændte organer. Der er stort set ikke rigtig nogen ting, som en vandfast ikke kan have positiv indflydelse på. Det kan også være mere psykiske, mentale ting. Mental stress, udbrændthed, kronisk træthedssyndrom, fibromyalgi, mange autoimmune problemstillinger, psoriasis, ledegigt og andre rheumatiske symptombilleder har vandfaste meget ofte en positiv indflydelse på. Netop fordi, at vi stopper med at belaste kroppen udefra, og kroppen derfor har mulighed for at komme tilbage i balance. Så vandfaste er en af de måder, du kan virkelig få sat din krops egen selvhelbredende kræfter i spil på.